Man kommer in på en bar, ser en vacker kvinna. Känner de varann? Det verkar inte så. Men ändå så. De verkar bekanta. Vem känner egentligen vem? Är det en början eller ett slut? Det är det vi ska se. Början och slut. Kärlek och farväl. Jag vet jag inte behöver säga det, men ändå. Kom ihåg, allt är film, allt är konstruktion och ändå gör det ont. Hej. Hej, hej. Hej. Skal du med? Med? Ja. Til Rom. Det fly går om lidt, vi skal faktisk skynde os. Vi har lidt travlt. Eller hvad? Nej, det har jag inte tid. Alex? Ami. Er med? Ja. Som hende? Ja, du vet. Ja, jeg ved. Men det kan da være, at du hellere vil med til Paris. Nej, det vill jag inte. Nå. Men, det kan da være, at vi skal vente lidt. Ja, det tror jag. Kan jeg byde på noget? Hvad har du lyst til? Jag skulle gärna vilja ha en kopp kaffe. Mm. Du er ikke sulten, der er ikke noget andet. Jeg tror, medmindre de har noget. 2 kaffe til. Ursäkta mig, vad är det du vill? Jeg ved, hvad jeg vil. Jeg vil bare til Rom. Det kan det være, det er for... Tak skal du have. Det kan det være, det er for tidligt at rejse. Det kan være, vi skal vente lidt og kende hinanden lidt bedre. Ja, det tror jag kanske. Det eneste, jeg ved, er, at du er meget, meget smuk. Tack. Hvis man må sige det. Ja, det får man jättegärna säga. Är det det enda du vet? Jeg ved, at hvis du er min drøm, så er jeg din. Vad vill du? Jeg vil sige farvel. Vill du säga farväl? Nu? Nej. Først så kan jeg komme ind her. Så skal jeg sætte mig enten ved en af bordene eller et barn. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg er sammen med en smuk kvinde. Jeg bestiller et eller andet. Måske en lille kop kaffe. Jeg drikker. Jeg ser på hende. Så fortæller jeg hende, at jeg elsker hende. Hun ser på mig med et lille smil. Hun kender mig ikke. Det ved hun. Men hun kan alligevel huske mig et sted fra. På en måde. Og derfor afviser hun mig ikke, hvilket hun måske i virkeligheden burde. Hun ser på mig. Venter. Natten går. Indtil hun pludselig forstår, at jeg ikke lyver. Jeg elsker hende. Der. Netop der siger jeg farvel. Skal du med? Hvad? Til Rom skal du med. Flyet går om lidt. Till Rom? Ja. Tyvärr. Hvad skal du have? Förlåt. Hvad kunne du tænke dig? Kaffe, tack. Kun kaffe, du er ikke sulten? Nej, tack. 2 kaffe. Tack. Selv tak. Varför Rom? Varför just Rom? Jeg synes, det lyder rigtigt, synes du ikke?
Du er smuk, hvis man må sige det. Det får man. Alex, Ami? Tak. hvem er du? Hvad? Hvem er du? Har du redan glömt? Undskyld. Har du redan glömt? Om jeg har glemt det? Nej, selvfølgelig ikke. Säker? Jamen, jeg er sikker. Du er da dig og... Ja. Ja, Så du kommer ihåg mig? ja. Men du är fortfarande försenad. Jeg er forsinket. 5 minuter. Nej. Hade vi inte bestämt klockan 11? Nå, okay. Nå, jeg vidste slet ikke, det var så mange. Det må du undskylde. Det är okej. Du är här nu. Ja. Och du ska inte gå. Nej, jeg går ingen steder. Och du har dina bilder med. Nej. Har du glömt dem också? Vad har du kommit ihåg egentligen? Nej, men jeg har da nogen her. Se her. Snyggt. Ja. Vad är det? Det er en kvinde, som har 3 valg. At blive, hvor hun er. At springe ud i fremtiden. Eller? Det ved kun en selv. Nå, hvad siger du? Vi får se vad som händer. Jamen, du har du ikke besluttet dig nu? Inte än. Ge mig lite tid. Det kan man väl få. Lite betänketid. Det är viktiga beslut att fatta trots allt. Det er det, trods alt. Och man ska ju aldrig lita på en man med kamera. Så jag måste ju vara extra försiktig. Mm.